Glædelig 9. december. I dag skal vi høre om julepynten. For de fleste af os, så er julepynten en obligatorisk del af julestemningen. Men sådan har det ikke altid været. Trods vores tids pompøse juledekorationer, så har træet gennem sine første mange år været sparsomt pyntet i de danske hjem. Grantræet var en dyr udgift i sig selv, og det var derfor kun det bedre borgerskab, der havde råd til at pynte stuerne. Man importerede tyskernes idé til julepynten, som var alt fra små nipseting til englebilleder, massevis af pomponer og ikke mindst den spiselige pynt, som for eksempel forgyldte æbler, der er forgængeren for de smukke glaskugler, vi i moderne tid hænger på træets grene. Den spiselige julepynt forklarer også, når vi synger verset, først skal træet vises, siden skal det spises. På træets grene hang man også små gaver til børnene, men efterhånden som træerne faldt i pris, og blev allemandseje, var der flere penge mellem hænderne til gaverne, som blev så store, at man kom dem under træet. Men hygge var ikke alt juletræet udstrålede, for det bar nemlig også elementer af både religiøs og politisk karakter. For når Danmark både har lidt nederlag i Tyskland i 1864 og sejret igen i 1927, har nationalismen været hyldet, og juletræet var derfor ingen undtagelse til at markere dette, hvorfor Dannebrog også blev almindelig pynt på træet. Tak fordi du lyttede med i dag. Jeg håber, vi ses igen i morgen.